ikke haft en særlig god sæson. Og der har vi Wilson Kipketer. Og journalisterne spørger, hvor gammel er Wilson Kipketer? Men det ved du, Heinrich. Du har været med til at lave hans kenyanske pas. Han er født den 12.12.1972 ifølge hans officielle pas. Det fik han fornyet, da han var kommet til Danmark her i 1993. Han er Da Wilson Kipketer slog rekorden i Zürich, der lagde han ud på 48.10 på de første 400 meter. Og det betød, at hans anden omgang var den langsomste nogensinde i en verdensrekord siden 1962. Men lad os se, hvad det rimeligt ud med henblik på verdensrekorden, Heinrich. Altså kan han fantastisk. Afslappet meter. 1.32.33, rekorden 1.41.24. Skal det lykkes for Wilson at sætte sin tredje verdensrekord i år? 1.38.39, 40, 41. Ja, og det lykkes. Wilson Kipketer har sat sin tredje verdensrekord i 1997. Først tangerede han Sebastian Coates i Stockholm, så fik han sin egen rekord i Zürich ved vægtklasse, og sikke en afslutning på stævnet i Køln. Jamen det er da helt fantastisk. 30 løb i træk har han vundet. Han var sådan cirka 8-9 meter foran de næste, så